En høj alder for et skib. Også selvom mange krigsskibe holder længe i kraft af levetidsforlængelser og økonomiske problemer. Men selv da er det dog lang tid for et krigsskib. Og 40 år så i øvrigt i almindelig menneskelig sammenhæng er langt eller kort, og er nok meget andet på ens egen alder og det synspunkt, man i øvrigt har på disse ting. Tænker vi imidlertid tilbage til september 1956, og derfra ser, hvad situationen var, og ser frem, så kan alle imidlertid være enige om, at der er sket meget siden da, så det er nok lang tid. Ser vi alene på det, der har med forsvars- og sikkerhedspolitik at gøre, så kan man notere sig, at dengang var NATO kun 7 år gammel. Afslutningen af den anden verdenskrig lå blot 11 år tilbage, og man havde netop frigjort sig fra en Koreakrig. Der fulgte opstande i Østeuropa, i Ungarn i oktober 1956, sidenhen en intervention i Tjekkoslovakiet i 1968, på integrationen af de nye museumsmuligheder i flexenheder. Det har været 40 aktive år på Sundpladsen og på Grønsund. Jeg vil gerne sige et citat, som de fleste nok kender, nemlig at ships don't fight, men do. Så er Grønsund gået hen og blevet 40 år. Det er en gammel minestryger, og den adskiller sig lidt fra de minestryger, man ellers har rundt omkring i verden. Ja, altså man kan sige, at i USA der byggede de jo i midten af 50'erne 160 stykker af den her slags, hvor Grønsund er den sidste af de 160, som i dag er aktive minestryger. I dag hælder man mere til minejagt ved brug af sonar og undervandsdroner, altså moderne teknisk udstyr. Dog tænker man i andre lande på at investere i nye minestryger, hvilket vi pt. Ikke gør i søværnet. Skibet er specielt konstrueret til at sejle ind i områder med minefare. Men selvfølgelig det sidste, der er set under Golfkrigen, det er, at der var drivende miner. Det brug af minevåbne, som man ikke må i henhold til diverse Genève-konventioner og videre. Men altså rent faktisk den dag i dag kan man opleve drivende miner
på havets overflade, og der er jo ikke andet at gøre end at holde skærpet udkig. Derudover så Grønsund er meget lidt magnetisk, og vi larmer ikke så meget ned i vandet. Og det betyder, at vi selv kan sejle ind over miner, der går på netop lyd og magnetisme. Ja, det vi har lavet nu, det er at sætte noget minestrømsgrej, som kan rydde forankrede miner, som står i en wire op fra havbunden. Den forankrede mine, det er en mine, som er meningen, at skibene skal sejle ind i. Og så knækker man et horn, når man rammer den her mine, og så springer skibet i luften. Vi har nu sat noget grej, hvor der sidder nogle knive på nogle wire. Den kniv, altså meningen, at den skal skære wiren over på minen, som står på havbunden, så minen kommer til overfladen, hvor man så kan destruere den enten med en kanon eller med maskingevær. Ja, vi er faktisk ret mange mand ombord i forhold til de nye skibe, søværnet har modtaget, som er større end os. Vi er 31 mand ombord i fuldt bemandet. Dog var det ingenting imod, da søværnet hentede Grønsund hjem fra USA. Der var de hele 40 mand ombord. I dag har jeg plads til, jeg har 39 køjer ombord, men en stambesætning på 31 mand, så er vi klar til minestrygning. Hvor mange år har du været her på Grønsund? I knap 29 år. Ikke på Grønsund, men i et skib af samme klasse, Sundklassen. Den længste periode, vi har været væk hjemmefra, var reelt efteråret 95, hvor vi havde 108 dage, fra vi sejlede fra Korsør til vi kom hjem igen. Og det var udelukkende i Vesteuropa og i østeuropæiske lande. Vi var både i Polen og i Estland. Men familien skal vel også være indstillet på det? Ja, det er helt klart, at de har måttet yde noget, og min kone påstår jo også altid, at jeg ikke var berettiget til at holde sølvbryllup med hende, men kun et kobberbryllup, for jeg havde kun været hjemme halvdelen af tiden. Men jeg fik dog lov at være med. Er det ikke lidt vemodigt at tænke på, at det måske snart er slut? Altså, vi er jo stadigvæk nogle stykker, der krydser fingre. Jeg har anbefalet, at Grønsund fortsætter et stykke tid endnu. Der er stadigvæk masser af saft og krudt i hende. Om ikke andet så fortsætte det som skoleskib. En funktion, som Grønsund har udført mange år før i tiden. Og udført på meget tilfredsstillende vis. Mange af søværnets officerer er uddannet som navigatører i minestryger af Sundklassen. Spændende, svært plads at arbejde. Ja. Så er de klar ved allerhøjst. Det var det ikke. Ja, det var ikke.
Vi kan lige være inde i det. Jeg sejler på vogner. Ja, vi tager vi damen med. Ja. Så ja. Kartoffelmænd. Det er jo ikke det dårligste, man kan få. Vi sejlede med Bjørnsten, så gjorde det ikke? Langt tilbage, da Bjørnsten var reserveserv. Var tredje på den. Hvorhen? Ja, en af ikke. Mit navn er Henrik Bangsgaard, og jeg er chef for Sund. Den skæbne afgøres lige i øjeblikket. Stod til mig, så skulle Grønsund fortsætte med at sejle et stykke tid nu. Der er masser af saft og kraft i de gamle dage. Men som sagt, det er ude af mine hænder, og det kan godt være fremtiden meget anderledes. Men den beslutning bliver taget inden for de næste uger. Lige nu vil skibet være åbent for besøg de næste timer kl. 16. Og jeg er stille og roligt over til kaj. Der er så jeg håber, at I går ombord og tager drikkevarer med ombord. Der er snart ikke mere drikkevarer ombord, så hvis I skal have det op, så er det derovre. Du håber, at I sammen
Det var ham. Udmanden op fra, han har været sådan oppe i Ringsted, ja. Ja, vi har forholdt inde i Vesten. Så var der en med lige, så lige ser vi ikke. Der hang sådan en klædespørgsel nede på. Making it my responsibility? It's just Mum being Mum. Sometimes she goes a little over the top. You're an adult. She'll get over it, okay? I promise. All this worry from the both of you, it's a wasted emotion. That's only because you are a worry. Oh well, at least it proves that we both love you. I love you too. Oh, do you two mind? Hey, you better get a wriggle on. For what? The auction. What auction? That one. Only one left. Why didn't you tell me? You knew we wanted to buy one. So now's your chance. When's the auction? What about now? Don't forget your checkbook. Oh, here we go. Home sweet home. And you remember Susan? Holly, hi. Oh, it's so good to see you. Hello, Susan. This is... til skade. Det er ikke så galt, som det kunne være. Folk er blevet evakueret, alle 200 medarbejdere her fra Marcipanfabrikken har fået fri og er gået hjem. Og nu er der altså styr på branden.
Det politiets indsatsleder fortæller os, det er, at det ligner, at branden er opstået i det tårn, hvor de mandler, der bliver brugt til marcipanen, de bliver smuttet og senere knust, så de kan bruges i marcipanen. Men hvad der præcis har startet den her mindre brand, det er der altså ikke nogen, der ved endnu. Til gengæld så ved vi, at det har påvirket trafikken i Odense en lille smule. Toldbodvej, som Odense Marcipanfabrik ligger på, den har været lukket her det sidste halve time, og bliver formentlig ved med at være lukket lidt endnu. Prisen på en liter benzin ventes at falde med 17 øre fra i morgen. Det er det største enkeltstående prisstykke inden for de seneste 11 måneder. Siden fredag i sidste uge er benzinprisen faldet med 35 øre. Og med det forventede prisfald i morgen kommer en liter benzin ned på lige omkring 12 kroner literen. Prisfaldet kommer samtidig med, at risikoen for et amerikansk ledet militært angreb mod Syrien er blevet mindre. Erhvervsskoler skal skille unge og voksne elever ad. Så lyder regeringens udspil til, hvordan erhvervsskolerne får en mere attraktiv profil, der kan tiltrække flere unge til erhvervsskolerne. Men her på Års Erhvervsskole deler man ikke eleverne op efter deres alder, men efter kompetencer. Det betyder, at 2/3 af alle smede og mekanikere kommer videre i praktik. USA mindes i dag al-Qaida-angrebene på World Trade Center og Pentagon. Her er vi ved Det Hvide Hus, hvor præsident Obama var med til at markere 12-årsdagen for de angreb, der rystede hele verden. Også ved Ground Zero, hvor World Trade Centers Twin Towers kollapsede, blev hændelsen markeret med stilhed. Hele dagen vil stilheden brede sig på det præcise tidspunkt, hvor hver enkelt af de 4 kaprede fly styrtede ned. Vi er tilbage med flere nyheder kl. 18. Nu er det tid til nyt fra regionerne. TV2 Øst er i gang med nyhederne. Velkommen. Et bosted i Svindinge bliver udsat for alvorlig kritik. Det er bostedet Kildehaven for fysisk og psykisk handicappede, der får alvorlige anmærkninger i en ny tilsynsrapport. Sundhedsstyrelsen har bedt bostedet om at rette op på 29 områder. For eksempel har der i et tilfælde ikke været navn og personnummer på æskerne til beboernes medicin. Kildehavens direktør ærger sig over rapportens konklusioner, skriver Nordvestnyt. Politiet kunne i går anholde den 43-årige mand, der i 3 uger har kørt rundt i en stjålet Toyota fra Svindinge. Som vi fortalte i går, har ejeren af bilen set den køre rundt i lokalområdet talrige gange. Samtidig er der 3 gange dumpet benzinregninger indad brevsprækken fra tankstationer, hvor biltyven er kørt fra regningen. Men nu er tyven altså bag tremmer, mens ejeren har fået sin bil tilbage. Jamen, jeg er glad for, at min bil er dukket op igen. Det er super. Hvis man bare leder længe nok, så dukker den op. Der var kommet lidt fuller i den. Ellers var der også nogle nye bremser kommet. Han har kørt til råden inden, at der er hverken bremser eller kommet tilbage. Men den kan stadig køre jo, så det er godt nok. 3 biler brændte i nat her på Lindevænget i Nykøbing Falster, mens en 4. fik skader af varmen. Kort efter midnat modtog politiet anmeldelsen om branden, som højst sandsynligt er påsat, fortæller vagtchefen hos Sydsjællands og Lolland Falsters politi. Ilden opstod i den ene af bilerne, men de 2 biler, som stod tættest på, endte også med at brænde, mens en 4. ved siden af blev skadet af varmen. Og politiet mener altså, at branden er påsat. Fodboldklubben Haslev FC, der spiller i Sjællandsserien, har gjort lidt af et scoop. Den tidligere Brøndby-træner Auri Skabelius skal nemlig være træner i klubben, det skriver Sjællandske. Haslev ligger midt i rækken og går ikke efter oprykning, sådan lyder det fra klubbens formand Jens Hvidemose. Der bliver 0 kroner til de lokale foreninger efter årets Døllefjelde Musemarked. Sidste år blev der ellers uddelt over 350.000 kroner til 72 foreninger på Lolland. Men i år er der ingenting til fordeling, skriver Lolland Falsters Folketidende. Ifølge arrangørerne lå markedet tidligt allerede i slutningen af april, og så blev det ramt af dårligt vejr. Det betød, at gæsterne blev væk, og nu er der ikke noget overskud at dele ud af. Det var eftermiddagsnyhedernes overskrifter. Tak for nu. TV2 Øst i aften. Her er vi klar med en ny omgang 28 minutter.
hvor vi debatterer en ny aktuel historie i regionen. I Skråt det er godt, at vi taget til Vordingborg Genbrugsplads. Hvad er det? Det er en gammel antenne. Her får vi historien om antennen, der blev ødelagt af en skypumpe. Det var måske 10 meter bred, ikke? Der var folk ved siden af, der ikke havde opdaget, at der skete noget. Og jeg blev smidt ind i campingvognen. Min kone blev smidt tværs igennem teltet, ikke? Få hele historien og se jordens vej igennem genbrugsland. Det er væsken, der er trukket ud af jorden. Det er væsken, der er trukket ud af jorden. Det er i Skråt det er godt. Med det trådløse tv-modul får jeg nu lyden igennem begge mine høreapparater. Det er rigtig dejligt, at jeg kan sidde og se tv, samtidig med at jeg taler med min familie. Det er en bedre oplevelse for mig. Nu får jeg det hele med. Hos Dansk Hørecenter kan du gratis prøve de fantastiske høreapparater med tilbehør. Ring lige nu på 70 230 560, 70 230 560. Godmorgen. Jeg har taget kaffe og croissanter med. Er den ikke fuldstændig, som den skal være? Hos Drømmeland går vores sengeeksperter langt for at finde den helt rigtige seng til dig. Kom til momsfri weekend i Drømmeland. Spar 20% på alle varer i hele butikken, fredag til søndag i denne uge. Tilbuddet gælder vores store udvalg af senge, madrasser, dyner, puder og sengelinned. Drømmeland. En god nats søvn er vigtigere, end du tror. Husk, vi holder åbent søndag fra 10 til 16. Ja, det er godt. Vi kigger efter ham. Vi skal lige have en efterlysning ud på Twitter. 82-årig dement mand gået fra plejehjem i Sakskøbing. Følg politiet på Twitter. Få opdateringer og hjælp os med at fange forbryderne. Klik ind på politi.dk/Sydsjælland og se, hvor let det er. Prøvekør den nye Auris Hybrid Stationcar eller en af Toyotas andre hybridmodeller og få en kasse økologisk grønt for årstiderne. Kig forbi din Toyota-forhandler og oplev masser af god energi, når vi holder åbent hus i weekenden. Vi glæder os til at se dig. Tag med på skovtur, hvor stjernerne Jan Skov, Susanne Brøgning, Kenneth Zieglau, Alexander Arli, Sara Gadborg, Pernille Karmon, Frederikke Morg Viskum og Morten Lytsøft sørger for et festfyrværkeri af underholdning. Skovturen er fra den 20. til den 30. september på Hotel Menstrup. Skovtur-revyen er med lattergaranti. Se mere på menstrupk.dk. Toppen af lædermøbler finder du hos Læderbo i Glumsø. Hos os er service en del af hverdagen. Det er en leg at finde de rigtige lædermøbler hos Læderbo. Tag bare børn og børnebørn med. Vejret præsenteres i samarbejde med Naturligvis sandwichbrød fra Hatting. Velkommen her til TV2-vejret, hvor vi skal se frem mod et par dage, hvor vi holder temperaturerne oppe i nærheden af 20 grader, inden det så igen går lidt ned ad bakke. Billedet her, som er en cirka 1,5 time gammelt, afslører, at der er faktisk en lille smule plads til solen i øjeblikket, men det her skybånd driller især den nordlige og vestlige del af landet. Og kigger vi lidt nærmere på, hvad det her skybånd egentlig er, så kan vi se, at det er en frontzone, som har forvivlet sig omkring et